Hej. Ja, så kommer der en lille ny video. Og det her, det er en udfordringsvideo. Hvor jeg har tænkt mig at spise skumfiduser. Og det, jeg har valgt en udfordring, fordi jeg elsker skumfiduser. Ja, de synes, de smager rigtig godt, og jeg kan rigtig... Jeg siger, jeg elsker skumfiduser helt vildt. Så... altså, jeg elsker bare skumfiduser. 2 sekunder. Hej, Frederikke. Ja. Jeg elsker også dig. Okay. Vi ses. Ja, det er så lige min kæreste, Frederikke. Ja, hun ringer bare sådan en gang. Hun kan se, jeg har dit nummer her. Frederikke, lige om lidt kommer det frem. Så, ja. Sådan er det. Okay. Nå, jeg skal til. Jeg har allerede spist lidt. Så. Det går ud på, hvor mange skumfiduser jeg kan have i munden på en gang. Så, 1. 2. 3 var det. En 4. 5. 6. 7. Okay. Jeg kunne have 7 i munden. Ja, jeg synes jeg faktisk er ret godt. Betragtning af. Men jeg har ikke taget i betragtning af noget virkelig, men bare fordi jeg synes det er godt gået af mig selv, at jeg kan det. Og det er fordi jeg godt kan lide mig selv. Og det, altså, jeg kan faktisk rigtig godt lide mig selv. Så kan jeg lige fortælle jer, i skolen der var jeg var faktisk ret god. Eller jeg var faktisk ikke så god i skolen, men altså, det synes lærerne ikke, jeg var i hvert fald. Men det synes jeg i hvert fald, at jeg var temmelig god. Så jeg er sådan god, jeg har mange sådan matematiske evner og sådan. Jeg spurgte, hvad min specielle evne er. Det er nok matematik. Så ja. Altså ikke den fedeste evne her. Altså, men hvad kan man sige? Ja, det er sådan set det. Så jeg kunne have 7 måneder, og I kan stadig stille spørgsmål og komme med kommentarer. Hej hej.